arver sine blå øjne og sin blodtype fra sine forældre. Det er den klassiske kromosombaserede arv, vi alle kender fra biologiundervisningen i skolen. Men vi ved nu, at man også arver på andre måder, både mitokondrialt og epigenetisk. Og inden længe føjer Lundbeck-fonden fellow Søren Egedal Degn måske en fjerde form for arv til vores liste over, hvordan vi kodes og påvirkes af tidligere generationer allerede fra undfangelsen. Han har nemlig fundet tegn på, at vi også kan arve paragenetisk. Paragenetisk arv, det handler om, at vores immunsystem i fostertilstanden kan lære en række mekanismer fra vores mors immunsystem. Og jeg har især studeret møder med lupus, som er en autoimmun sygdom, hvor immunsystemet angriber kroppens egne celler. Og det, jeg har observeret, det er, at børn af lupusmødre, deres immunsystem har nogle af de samme unoder som morens immunsystem. Og det er på trods af, at de ikke har arvet selve sygdommen. De har altså med andre ord ikke fået den genetiske komponent, men de har alligevel arvet morens afvigende reaktionsmønstre. Søren Egedal Degn mener, det er årsagen til, at nogle af disse børn har skader på centralnervesystemet og kæmper med f.eks. autisme og indlæringsvanskeligheder. En række forsøg med mus kan afgøre, om hypotesen holder. I museforsøg der kan vi blandt andet tage fostre fra raske hunder og flytte dem over til autoimmune mødre. Og så kan vi så se på afkommet, om de har den her hyperaktivering af deres immunsystem, og også adfærdsmæssigt, om deres adfærd afviger, og om deres centralnervesystem manifesterer med de her skader. Viser det sig at være tilfældet, vil det være et vigtigt skridt i retning af at påvise, at den paragenetiske arv faktisk findes. Søren Egedal Degn mener desuden, at hans resultater er relevante for ikke bare dem, der lider af lupus, men alle patienter med en autoimmun lidelse. Jeg håber om 5 år, at jeg vil have etableret, om paragenetisk arv er en reel mekanisme, og at vi vil være i stand til at gå ind på et tidligere tidspunkt og diagnostisere og behandle børn af patienter med autoimmune lidelser. Og jeg mener, at det er et koncept, som vil kunne generaliseres til en lang række andre autoimmune tilstande.